Ja, endnu en etapesejr til Bjarne Riis' tyske telekommandskab. Vi sad selvfølgelig lidt her og håbede, at Rolf Sørensen kunne holde hele vejen hjem. Det gjorde han ikke. Det virkede som om, han gav op sådan 50 meter fra mål, men var der ikke mere at gøre? Altså, der var selvfølgelig ikke mere at gøre. De kom jo alt for stærkt. De kører cirka 20 km hurtigere i timen nede bagfra, og det kunne Rolf simpelthen ikke modstå, men han havde jo kørt utrolig, utrolig flot, altså. Jeg ved ikke, hvad han skulle have gjort for at køre den hjem, men det er klart, når sprinterne først sætter ind på den måde, som de gør, så det er helt umuligt at modstå det pres. Ja. Altså, kunne han have disponeret sit løb lidt anderledes og stukket lidt senere? Han taber jo sekunderne på bjerget der. Nej, jeg tror ikke, han skulle have disponeret anderledes. I mange tilfælde ville det jo være gået, ikke? Altså, den var så tæt på, som det hovedet kan komme, og jeg synes, det var simpelthen så flot et comeback af Rolf, efter vi har set ham ude af billedet i lange tider, og det lover godt for det, for hans fremtidige færd her i Tour de France. Henrik, der har været snakket meget om sådan den indbyrdes rivalisering mellem Bjarne og Rolf. Tror du, sådan en etapesejr, som Bjarne Riis lavede i går, tændte Rolf Sørensen, og det var sådan ligesom det, der ansporede ham? Eller er den konflikt sådan en meget medieskabt konflikt? Ej, jeg vil sige både og. Altså, der er ingen tvivl om, at en dansk succes smitter også på de andre rytter, også i positiv forstand. Og det behøver ikke kun være, fordi at der er en rivalisering, men altså, det er klart det. De er trods alt danskere alle sammen, og kender jo hinanden, og selvom man siger, at der er rivalisering mellem Rolf og Riis, det er der da også, så er det da klart, så er det med til at tænde Rolf, at Bjarne Riis har succes, og siger, så kan jeg sgu også, og så skal det vise sig. Og det har vi jo set i 94, hvor vi faktisk havde tre danske etappesejre næsten lige efter hinanden. Ikke? Bjarne siger selv, at han var lidt led, jeg tror det var det her udtryk, han brugte, ved at køre Rolf ind til sidst. Men det er vel spillets regler. Ja, men jeg synes, det var flot sagt af Bjarne, ikke? Og jeg tror helt bestemt også, at han mener det, ikke? Men det er klart, det kunne ikke være anderledes, når man sidder med en mand som Sabel, hvis interesser man også skal bestyre. Og det er jo vældig, vældig godt for Telekom-holdet, det der sker. Fordi det styrker også moralen på det hold kolossalt meget, at holdet supersprinter Sabel igen får triumf, ikke? Det er godt for holdkaptajnen, at han har triumf, eller har succes, men det er godt for ham også, at hans andre holdkammerater også har det. Det fremmer altså samarbejdet og styrker moralen på holdet. Det virkede i det hele taget som om, at Telekom havde den etape i sin hulehånd, at de mere eller mindre kunne dirigere, hvad der skulle foregå. Ja, de styrte fuldkommen fra start til mål simpelthen. Det er klart, at specielt sætter de kronen på værket her i dag, hvor de så får etappesejren med Sabel, og de får den grønne pointtrøje. Og som det ser ud nu, og hvis de kan bære trøjerne begge to, Sabel og Bjarne, så får de jo i Paris to flotte trøjer med hjem. Og det er jo meget, meget sjældent, at du har et hold, hvor du der kan vinde begge førertrøjer, og de fører jo også holdkonkurrencen med 2-3 minutter. Det er utrolig stærkt. Det havde jeg i hvert fald ikke tog håb på her i vinter, da jeg talte med Bjarne, og vi talte om holdets kvaliteter. Så det her... Man så virkelig Telekom-holdet. Vi har billeder af det, ved jeg, hvor de ligger og styrer feltet simpelthen. Altså, de ligger, som vi har set, Endurance, Banesto-hold gør. Her kan vi simpelthen se Telekom-rytteren ligge. Det giver jo så også et indtryk af det kæmpe arbejde, at Telekom-holdet kommer på i resten af det her Tour de France, fordi skal de forsvare Bjarne Riis' trøje, og skal de holde på alt det, de har for øjeblikket, så skal de altså der har vi lave så også, det arbejde. Der har vi så også Sørensen, der ligger foran og kæmper i lang tid. Men er de i stand til det? Fordi det tager jo på kræfterne. Det er jo trætte folk, der kommer i mål. Altså, Telekom-rytterne er vel trætte, eller er det sådan også med cykelløb, at når man vinder, så gør det ikke noget, at man har tunge ben eller træt? Jeg tror, at den situation, hvor nu at der var udbrud, hvor Ulrik var med, den tror jeg, at de skulle have kørt det længere. Ulrik skulle ikke så bombastisk have sagt fra og lade være med at tage høringer. Han skulle have rullet med rundt og holdt den der afstand på 2-3 minutter i en længere periode. For det, der sker ved, at de bliver hentet, det kan selvfølgelig umiddelbart se rigtig godt og fornuftigt ud. Men det viser sig så senere, så bliver det etableret et andet udbrud, og så skal hele telekommandskabet op og kæmpe. Og kæmpet faktisk hele de sidste 80 km. Det er jo alt for hårdt, fordi, når Rico siger, de kommer ud i nogle frygtelige strabasser altså fremover. Så jo længere... Er der ikke også en fare for, at de kommer til at sætte sig sådan lidt mellem to stole? Altså hvis de både skal køre for Sabels etapesejre og skal forsvare den gule trøje? Over den tanke kan man godt få og sige, man skal, har man kapacitet til at klare det hele. Ikke? Nu vil jeg sige, at jeg tror, altså, men nu har vi så opdelingen på holdet, og vi har altså de der to stærke folk, Gøls og Ulrik, som jo altså er Bjarne støtter i bjergene, og de bliver så sparet i andre situationer. Ikke? Ja. Nu så du, det var blandt andet Christian Henn, vi så også en Rolf Aldag,
var fremme og gøre noget af føringsarbejdet her. Der er en arbejdsfordeling, forhåbentlig kommer en Brian Holm på toppen igen, så han også kan gå 100% ind i sin opgave. Vil man se på et tidspunkt også en Sappel begynde at arbejde for Riis, eller er han så typisk sprinter, at han ligger og skal rulle med, så længe han kan, og lader sig falde tilbage, når han ikke kan længere, eller hvordan? Og det, hvor Bjarne for alvor får brug for hjælp, det er jo på de etapper, hvor det rigtig går hårdt for det i bjergene, og hvor det rigtig går til. Og der vil jeg sige, der er Sappels muligheder nok begrænset, men altså ja, der er ikke i tvivl om, at det omfang, han kan, vil han også godt være med til at give sit bidrag til holdet. Ja, for der kan være nogle situationer, Rikke, hvor for eksempel, at der kommer op, hvor man kommer ud fra en lille styrt eller en punktering eller andre ting, der er klart, der er Sappel jo en fin mand at kalde tilbage og få pisket gruppen op igen, ikke? Jamen selvfølgelig, og det er det, jeg siger, sådan som netop med den der generelle succes, fælles succes, de har nu, så styrker det jo også lysten til at gøre det arbejde der, ikke? Vi så også Jesper Skiby på et tidspunkt gå med i det udbrud, som startede Rolf Sørensen solofærd. Han havde til synligheden ikke helt det, der skulle til. Ja, der sker også det, at de kom pludselig fra mange steder lige pludselig. Altså, de var for mange, man kunne ikke blive enige. Mm. Når der er sådan en 16-20 mand, så er det næsten umuligt, fordi man kunne se, at nogen ville så ikke tage føring og pludselig blev der huller og sådan nogle ting. Og det gjorde så, at en beslutsom Rolf Sørensen pludselig tog initiativet og sørgede for, at der kom en lille gruppe foran på en 5-6 mand. Og senere, da så Rolf kunne se, at det gik så heller ikke ordentligt i spænd sammen, altså, så måtte han simpelthen ligesom tage konsekvensen. Skal jeg stikke afsted alene, eller skal vi lade os opsluge feltet, ikke? Og så valgte han så den bedste løsning. Ja, vi har ham her, der er en kører derudad. Det var bjerget, der knækkede ham, ikke? Det var, fordi han ikke var stærk nok til at køre op. Altså, han så ud til at have god fart på de lige strækninger. Og han virkede, som om han var lidt i krise et par kilometer fra mål, men jeg vil sige, ligesom Ole, ikke? Altså, det kunne lige så godt have lykket, som det mislykkede. Jeg synes ikke, man kan bebrejde Rolf noget, han kan heller ikke bebrejde sig selv noget. Han har taget sin chance 100%, og det var bare sort uheld, at det kiksede med så lidt. Ja, man kan ikke være begyndt at sige, at han ikke kører stærkt nok. Altså, Rolf, det var simpelthen så smukt et udbrud over, så simpelthen, det kunne simpelthen ikke laves flottere. Ja. Så er det ikke lykkedes, der skal også en lille smule held til. Det havde han simpelthen bare ikke i dag. Det er klart. Vi har fået, i går kunne vi vise sådan en lidt primitiv udgave af den gule førertrøje. Vi har nu fået produceret en rigtig en, sådan en, som Bjarne Riis kører rundt i. Jeg sad og tænkte på i går, Ole, den skiftede fra Bersin, en lille mand, til Bjarne Riis, som er en stor mand. Hvordan får de alle de her trøjer til at passe sammen? Det går lynhurtigt. Ja, men de har en speciel bil efter Tour de France med alle trøjerne i forskellige størrelser. Og der er nogle med lange ærmer, nogle med korte ærmer, der er fantompakker, de skal også bruge nogle til enkeltstarterne. Og de ser selvfølgelig alle sammen gule, de er alle sammen gule, ikke? Og så alt efter, hvem der skal køre med dem, der har man sådan nogle, man lige kan stryge på, nogle strimer. Ja, fordi altså, de her, det er standardtrøjen, man har, ja. så stryger man dem på, eller syr på meget hurtigt det holdmarkatet. Ja, det er klart, at nu i rigssituationen, der ved de jo sandsynligheden for, at han får trøjen igen i morgen, så har de jo trøjer klar. Og det samme med Sarp med den grønne trøje og ved ring med den prikkede. Så sådan foregår det simpelthen. De har trøjer klar, og de har trykmateriale klar. Okay. Henrik Elmgren, hvad er historien egentlig bag den gule trøje? Det har vi fået mange spørgsmål om. Hvor stammer farven gul fra osv.? Ja, altså for det første, så er det første Tour de France kørte i 1903, og der var der ikke nogen gul førertrøje. Det var en opfindelse, der blev gjort i 1919, da turen altså havde eksisteret et stykke tid. Og pudset nok ikke fra starten af løbet, men først midtvejs i løbet, fik man så den der, kan man sige i dag, geniale idé, at den førende rytter skulle køre i en førertrøje, og at den skulle være gul. Det har vi været inde på også tidligere. Det har han noget at gøre, mener man i hvert fald, med at det blad, der hedder Lotto, og som i dag hedder L'Equipe, som var arrangør af løbet dengang. Det blad blev trykt på gul papir, og derfor blev føretrøjen så gul. Og så kom jo altså de andre føretrøjer, de er af senere dato. Vi har også noget andet af det tøj, rytterne er på. Vi har fået mange spørgsmål om bukserne, hvordan bukserne egentlig er lavet, og især altså den på bagen, hvor de sidder på sadlen, om det er læder eller hvad det er. Hvad er sådan den vigtigste funktion ved sådan et par cykelbukser som de her? Ja, det er vigtigt, at de passer ind selvfølgelig, ikke? Og så er det vigtigt, at benene er syet rigtigt, sådan så de hverken kravler for højt op eller kravler for langt ned. Derfor har man sådan en gummielastik her, der sidder indvendigt i benene, ikke? Og som selvfølgelig holder dem på plads. Ikke? Og så nogle kører med sæler, nogle kører med uden sæler. Det er sådan lidt meget individuelt. Men det allervigtigste i de der bukser, det er selvfølgelig skindet, som ikke er skind længere. Det er sådan en alene kunstskind, som det hedder. Det er sådan lidt lille pude, eller der er sådan lidt til at blødgøre det lidt, ikke? Det er simpelthen sådan et, for at man ikke skal få siddesår.
så har man sådan et... Jeg skal nok tage den lidt højere op. Ja, så. Sådan et kunstskin, og så har man her foran sådan en lille stødpude. Ja, ikke? Men det er meget vigtigt, at det bliver så indsmurt med creme om morgenen før løbet, ikke? Med creme? Almindelig creme? Nej, man har nogle bestemte creme til cykelbukserne. Som er for ikke at få sædesår? Sædesår, ja. Vi har også en kasket. Vi har jo tidligere haft en hjelm i studiet. Ja. Kasketten har selvfølgelig, at man kan se, hvem de kører for, men den har vel også en anden funktion? Ja, men funktionen er jo helt fra starten, er jo den, at man ikke skal blive solskoldet og ikke skal få solstik, når man cykler. Og vi kørte jo altid med kasketter på, dengang jeg cyklede, og det kan du se, mange ryttere gør også den dag i dag. Ja. Jamen, sådan en som Bjarne Riis, han har vel også altså på etappen. Han smider den alligevel til sidst. Ja, det er fordi, at til sidst så skal man ligesom have alt væk, som ikke rigtig som kan tage vind og forskellige andre ting. Man smider også flaskerne væk, hvis man ikke har brug for dem længere. Så, men det er klart, at Bjarne, som ikke er alt for meget hår på hovedet, der passer en kasket jo fint. Masser af spørgsmål om udstyr, og også mange andre spørgsmål. Det vælter simpelthen ind med spørgsmål til os, Henrik Emgren. Du har valgt et par stykker frem. Ja, det har jeg. Camilla Svejstrup fra Viby har spurgt om, hvordan det kan være, at man får at vide, at det er rytter. For en rytter, han bliver hurtigere træt, hvis han skal tage føring, hvis han ligger på hjul. Hvad vil jeg sige til Camilla? Jamen altså, det kan du prøve af selv. Find en veninde og gå ud og køre på en landevej, især hvis der er lidt modvind. Så finder du hurtigt ud af, om det er behageligt at ligge foran eller bagved. Camilla vil også vide, om der er en tidsgrænse, og det er der mange andre, der har spurgt om. Man har hørt noget med, at rytterne kommer ind inden, efter tidsgrænsen, eller om de kommer ind inden for tidsgrænsen. Og der er forud for hver etape fastsat en procent som maksimum for, hvor meget man må være efter den vindende rytter. Den procent varierer helt fra en 5-6% op til nogen af 30%, alt efter etappens beskaffenhed, om det er en bjergetappe, om det er en flad etappe, og også efter hvilket timegennemsnit, der er blevet kørt. Men det er altså en procent, som selvfølgelig er fastsat forud for løbet. Så vil Camilla også gerne vide om, og hun siger jo, at nogle gange så ser man rytterne køre med lange ærmer, hvorfor kører de ikke også med lange bukser? Det er der også flere, der har spurgt om noget, netop fordi vi har hørt om de her ekstreme vejrforhold. Og hvis man lagde mærke til etappen i går, så var der også indtil flere ryttere, der havde nærmest knæbukser på. Vi så også, Bjarne Riis havde noget knæbeskyttelse, noget ned over knæet, og det er selvfølgelig for at holde knæene varme også. Så det skal være ret ekstreme forhold, før rytterne vælger at gøre det, men det gjorde de altså for eksempel på etappen i går. Hvis vi lige vender tilbage til det med tiden, man har det der uden for tidsgrænsen. Der er også mange, der lytter eller ser, der har spurgt os, når vi hører, når Jørgen Mag, der for eksempel nævner, efter dårligste tid, de er bagefter den dårligste tid. Hvad er det så egentlig, de snakker om? Ja, det snakker jo om, at løbsledelsen har på forhånd lavet et tidsskema, hvor de siger, hvor stærkt gætter på, hvor stærkt der bliver kørt på dagens etaper. Det er klart, det gør man jo for at kunne tilrettelægge osv. Så siger man, en etape som i dag, der har man lavet en tidsplan efter 36 km i timen, 38 km i timen og 40 km i timen. Det vil sige, at når man snakker om dårligste tid, så er det, arrangørerne havde regnet ja. Med, var den langsomste tid. Ja, og det er den selvfølgelig, vi alle sammen bruger, og som også lettermater bruger som deres, kan man sige, tabel, når de sidder dernede. Der er sådan en fin manual, som arrangørerne laver til løbet, og der kan man se de der. Men altså for eksempel en etape som den i går, jamen den var efter nogle helt andre gennemsnitshastigheder. Der var de egentlig på 32 km osv. Er det en, man kan få fat i? Det ved jeg nemlig også, der ser, der har spurgt om. Få fat i den kan man, men det er ikke nogen, der kan købes i handlen. Det er altså selvfølgelig alle, der er med i arrangementet, får sådan en udleveret, når man kommer derned, akkrediterede journalister osv. Så kan man altså også være heldig at få fat i sådan en på anden vis. Men altså, almindelige mennesker vil ikke umiddelbart kunne gøre det. Godt. Ole, hviledagen i morgen. Hvad bruger rytterne den til? Selvfølgelig skal de hvile, men de skal også passe på, at de ikke bare lægger sig op i sengen. Har vi hørt, Bjarne Riis, han skulle ud og trille en lille tur på 2 timer. Ja, og det tror jeg, Bjarne får utrolig meget brug for at tage ud og cykle et par timer. Det er nok den tidspunkt på dagen, hvor han får mest fred, fordi Bjarne vil få et helvede i morgen. Altså simpelthen, han bliver bombarderet med journalister hele dagen. Og hvordan han overhovedet vil få ro til at hvile, som egentlig var det, hviledagen gik ud på, det bliver utrolig svært. Men selvfølgelig glæder vi andre sig i morgen til, at hans familie kommer, hans børn kommer formentlig lige og siger hej til ham, ikke? Og er lidt sammen med familien. Og i morgen vil... Jamen, jeg kunne godt tænke mig at spørge, det der, du siger, der bliver et rand af journalister og sådan noget. Hvordan er det egentlig som rytter? Du har prøvet det mange gange selv. Altså, hvor meget skal man tage hensyn til, at man skal også være til rådighed, og man har nogle sponsorer, som man skal tilfredsstille? Og hvor meget skal man sige, det her er altså min hviledag? Jamen, altså, selvfølgelig at selvfølgelig kan du ikke bare lukke dig ind og så sige, at det her det er min hviledag, fordi at, det er klart, at altså, du er en offentlig person, og det er klart, at offentligheden har brug for at tale med dig. Det er rytterne selvfølgelig også indstillet på.
Men selvfølgelig er der nødt til at sige fra i nogle situationer. Du må lave nogle tidspunkter i dagen, hvor ligesom så er det nok, og du må også ligesom stoppe telefonsamtaler til værelset, da dem bliver stoppet op nede i receptionen og så videre. Og så kun slippe dem igennem, man absolut gerne vil have, at dem har givet besked på i forvejen, man gerne vil have op, ikke? For ellers kan man bare simpelthen ikke lave andet og tale med folk og blive fotograferet. Så det tror jeg, at hans sportsdirektør vil styre rimelig godt. Ja. Der var en ting, der overraskede mig, da vi lige hørte snakken med Bjarne Riis her til sidst. Vi sad og grinede lidt af, da han sagde, at jeg tror ikke, LeBlanc var med. Det var han jo nok. I hvert fald var der en mand, der lignede ham til forveksling og kørte med hans nummer på cyklen. Ja. Er det ikke overraskende, at Bjarne Riis ikke ved, at der er en klassementrytter, der ligger foran ham? Det kan man godt umiddelbart synes. Nu er det også, det er også mange, der har spurgt om, hvordan får rytterne overhovedet de informationer. Og det er selvfølgelig klart, at det kommer ud over løbsradioen. Men Bjarne, sportsdirektør Walter Godefroth, har selvfølgelig i sin bil fået at vide, at LeBlanc er med i det udbrud. Han kører så på et tidspunkt op og informerer en af rytterne på holdet. Det er ikke altid lige Bjarne Riis, han får fat i. Det er måske en anden rytter, og så er det hans opgave at give beskeden videre. Og det er klart, at i sådan en kommunikation kan der godt komme en kikser og svigte. Det er altså åbenbart det, der er gjort. Det nu bliver ikke alvorligt denne gang, men altså, det er selvfølgelig klart, at det er sådan, at det må helst ikke ske. Altså, kaptajnen skal være en ordentlig informeret. Det er sportsdirektørens opgave at sørge for, at han bliver det. Jo, Rikke, det kan også godt være, at rytterne er blevet informeret. De har jo ligesom styring over løbet. Du ser det ikke Bjarne, der går op og tager initiativet. Så de kan jo godt have vidst, at LeBlanc var foran, uden at Bjarne i princippet ved det. Det har ikke haft nogen særlig betydning. Så derfor har man jo ikke gjort mere ud af det. Men så jo også, at telekomfolk var jo fremme, så det kunne tyde på, at rytterne vidste. Ja. Hvis vi lige skal vende tilbage til dagens etapevinder, Erik Zabel, hans anden etapesejr. Han er stadigvæk med, hvorimod vi har set sådan en som Cipollini, han stod af, han skulle ikke med over bjergene. Altså Zabel er kommet over bjergene. Er det to forskellige slags sprintere? Ja, det vil jeg nok sige, det er. For eksempel ind i Erik Zabel har jeg om vinteren til at køre 6 dages løb i Tyskland og være med helt fremme. Det tror jeg ikke, en Cipollini kunne præstere. Ikke? Altså, Zabel er en betydelig mere råstærk figur, end en Cipollini er det. Mm. Og han skulle også kunne holde til Paris? Jamen, det tror jeg godt, han kan. Det tror jeg godt. Han kan også risikere at vinde på Champs-Élysées. Nu skal vi holde en lille pause herfra. Vi skal se resten, eller for dem, der ikke har haft mulighed for at følge afslutningen af dagens etape, så er der mulighed for at gøre det nu. Vi vender tilbage her til studiet lidt før kl. 6, men foreløbig så er der mere cykelløb. Som Telekom har sat i værk.